Brandenburger Tor blev oprindeligt bygget i 1789 til 91, men efter 2. verdenskrig var den så beskadiget, at den blev genopbygget. Brandenburger Tor har i 200 år været et vartegn for Berlin og for Tyskland, indtil 1989 et symbol for Tysklands deling, og siden da et nationalt symbol for enhed. Porten var i sin tid den royale entré til Berlin. Facaden er lavet af sandsten og var oprindeligt malet hvid. Udsmykningen på bygningen er udformet af Johann Gottfried. Han har også lavet den 6 meter høje stridsvogn på toppen. Stridsvognen blev stjålet af Napoleon i 1806, men blev leveret tilbage i 1814 efter Napoleons nederlag i krigen. Nyklassicismens bygningskunst hentede inspiration i antikkens bygninger. De karakteristiske træk for arkitekturen i denne periode minder meget om trækkene fra den klassiske periode. Nogle af de væsentligste træk er enkelhed, rene former, lige linjer, symmetrisk og harmonisk opbygning. Man interesserede sig meget mere for materialerne og hvordan man oplevede dem. Kunstnerens formål var at genskabe den antikke kunst til en ny tid. Kunstnerne kopierede ikke kun de klassiske kunstværker, men nyfortolkede den klassiske stil til den tid, de levede i. Brandenburger Tor holdes af 12 15 meter høje doriske søjler. Det var også foran Brandenburger Tor, at præsident Reagan sagde de berømte ord. Mr. Gorbachev, tear down this wall.